Velkommen ind for her i Unibet TV-studiet ude i Brøndby. Der er der lagt nyt græs på banen i løbet af ugen, så der skal spilles på en rigtig fin grøn græsplæne, når Hobro gæster Brøndby søndag eftermiddag. Spørgsmålet er bare, hvem der vinder kampen, eller hvordan det kommer til at gå. Vi spiller lige på den nu her. Lad os begynde hos dig, Per. Brøndby Hobro. Ja, vi ved altså, om der er kommet nyt græs. Har vi ikke alle sammen siddet og fulgt live-dækningen? De skal have revanche. Det passer ikke Brøndby at være nede med aldrig at have slået Hobro. Det kan godt være, de slår Hobro her, men det bliver ikke nogen, uanset at det er den nye græs, nogen målrig affære i min bog. Under 2,5 år. Nej, der er jeg så ikke helt enig. Jeg tror faktisk, det der, nu kommer der noget græs, der kan spilles på for Brøndby. Det giver nogle muligheder. Jeg tror også, at Hobro godt kan bidrage med lidt underholdning. Jeg tror faktisk, at begge hold de får scoret søndag eftermiddag. Ja, jeg tror også, Brøndby vil sprudle lidt mere, når de får græs under fødder. Ligesom økogøerne, jeg selvfølgelig gjorde her for et par timer siden. Så ja, jeg tror, Brøndby de kommer til at vinde med mere end et mål. Budene her for os, når der altså spilles på frisk græstæppe på Brøndby Stadion. Hobro gæster Brøndby, og altså som altid masser af spilmuligheder på Superligaen. Ikke kun kampen her, men alle kampene inde på unibet.dk.